Lidt ekstra hjælp til dig, der skal i gang med serien Jesus kan alt. Hvis du er vant til at bruge mapperne her fra serien Hoved, Hjerte, Hænder, så ved du, at hver bibelhistorie har en nøglesætning. Hvis du har brug for mere undervisning om det, så kan du finde det i online-versionen og også på YouTube. I denne serie har vi valgt, at alle bibelhistorier har samme nøglesætning. Jesus kan hjælpe dig. Og der følger sådan en plakat med, hvor der er nogle forskellige børneansigter på. Og det er altså meningen, at du skal bruge denne plakat hver gang, så børnene bliver fortrolige med de forskellige måder, at Jesus kan hjælpe på, som vi præsenterer i denne mappe. Han kan hjælpe, når vi er bange. Han kan hjælpe, når vi er ked af det. Han kan hjælpe, når vi har dårlig samvittighed. Og han kan hjælpe, hvis vi har brug for en god idé. Jeg har selv brugt de her ansigter i flere år sammen med børn, og det er utroligt, hvor godt de kan huske det budskab, når det bliver ledsaget så konkret. Så jeg vil virkelig opfordre dig til at bruge denne plakat, indtil den er slidt op. Og skulle det endelig ske, så kan du printe en ny fra online-versionen eller skrive til os. Så held og lykke med at fortælle børnene om, at Jesus kan hjælpe dem.